når I skal lave en film med jeres telefon, skal I optage de film, I skal bruge, så skal I finde filmene på jeres telefon, ligesom jeg gør her. Og så skal I dele dem til Google Drive, så I skal altså have Google Drive på jeres telefoner. Jeg vælger Google Drive, jeg går ind og finder den map, jeg skal have det i. Det er mit skoledrive, det er den map, der hedder film. Og inden her, der laver jeg en ny mappe, sådan så jeg kan huske, hvor jeg har det. Ny film kalder jeg den. OK. Og så vælger jeg det her, jeg skal gemme dem, og så trykker jeg på gem. Og så begynder min telefon at uploade de her film, jeg har lavet til min Google Drive mappe. Så skal jeg ind og hente noget, der hedder WeVideo. Hvis man skriver Chrome Web, når man søger, så kommer man ind på Chrome Store. Der husker man at tillade alt det, man skal. Og når man er færdig med det, så kommer man herind, hvor man kan trykke på Create New. Så kommer man herind, hvor man vælger den mappe heroppe, fordi her det er bare sådan noget reklame. Og herinde, det er her, man har de filer, man vil have. Så trykker man på den her Google Drive, eller den her upload-ikon, og så Google Drive. Og jeg skal lige vælge, hvad for en bruger, fordi jeg har flere brugere. Og så finder jeg der, hvor jeg lagde de film, jeg har uploadet med min telefon. Det var inde i film, og så ny film. Og så tager jeg lige den første af de film, jeg skal bruge. Jeg har selvfølgelig givet dem et navn, så jeg kan huske, hvad det er. Det er en god idé at give dem sådan del 1 og del 2 og del 3 og sådan noget, så man ved, hvad for nogle film, der skal være først. Og når jeg er færdig med at finde alle de film, jeg skal bruge til mit projekt, så kan jeg begynde at lave om på dem og klippe i dem. Så nu har jeg mine tre film. Den sidste skal lige uploade. Det er den gjort nu. Så begynder jeg at skulle lægge filmene ned. Og det er vigtigt at tage den, der ligesom starter, og sætte den først. Og så tage den næste og lægge ned, og så videre. Og så når man filmer, så er der næsten altid noget, der går galt. Der er nogen, der griner. Man starter lidt tidligt, inden folk er klar og sådan noget. Men så den her blå slider, den kører bare filmen igennem. Men så kan man pause, når man har lyst. Og så kan man trykke på saksen, og så klippe i det. For eksempel hvis jeg vil klippe her i den her del af filmen, så sørger jeg for, at den blå står der, hvor jeg vil klippe. Og så trykker jeg på den lille saks. Så klipper den derover i flere stykker. Så det kan være, at jeg vil have den klippet her. Og så trykker jeg på saksen. Duk. Og så nu er der to stykker film i stedet for et. Og så kan jeg trykke på slet-knappen på mit tastatur for at fjerne den. Sådan der. Og så rykker jeg lige de andre hen til. Så nu er den første film, den er lidt kortere, fordi jeg har klippet den. Jeg går lige klippe den næste her. Det kan være, at jeg vil have den klippet der. Sådan, og så fjerner jeg den, jeg ikke skal bruge til noget. Og så kan vi sige, at nu er min film færdig. Ja, det er sådan her, jeg vil have, den skal være. Det er en film, der viser, hvordan legetøj det kan rode, når man har små børn. Så kan jeg lige se den igennem ved at spille den her oppe i hjørnet. Se om det ser rigtigt ud, den måde det er på. Og når jeg er tilfreds, så kan jeg gå op og gøre den færdig. Det gør man, når jeg kan sætte sådan en overgang på herop. Det er sådan, der gør, at når den skifter fra klip til klip, så kommer der en lille effekt. Nu har jeg sat sådan en glitter en ting ind, så det kan jeg se, der sker det. Det behøver man ikke at have, men det kan man godt vælge. Så skal man trykke på finish, når man er færdig, og vælge et navn. Og så skal man kan ikke vælge det der høj kvalitet, man skal vælge den der. Og så skal jeg vælge, hvor jeg vil have den henne, og jeg skal selvfølgelig have den i Google Drive, der. Og så kan jeg finish. Og så går der lige lidt, jeg har klippet i min video her, det går ikke så hurtigt normalt. Så sidder man lige og venter på, at den er færdig. Og så lige pludselig så begynder den at loade, og lige pludselig så er den færdig med det. Og så ligger den faktisk i drev nu, i mit drev, fordi jeg valgte, at den skulle være i drev. Jeg kan også downloade den. Downloader man på en Chromebook, så kommer den også ind i det drev igen. Men den skulle gerne ligge i drev i en mappe, der hedder WeVideo. Den laver nemlig selv en mappe.
Jeg trykker her på download. Det var så ikke på en Chromebook, men man kan godt gøre det på en Chromebook også, så ligger den bare i det drev. Men hvis jeg går ind i mit drev og kigger, så kan I se, at den ligger der, den siger, at der er kommet min film ind. Og hvis jeg lige prøver at finde den, så ligger den inde i mit drev. Kan jeg se heroppe nede i en mappe, der hedder WeVideo. Så WeVideo har så bare lavet en mappe selv inde i mit drev nu, hvor den ligger de film, jeg laver. Og det er sådan, man gør. Nu har jeg en film der. Det er også sådan, I skal gøre.